Den 29. juni 2016 var en stor dag. Hvorfor en stor dag, spørger du? Det var den dag, jeg lavede min første video. Det er en video, som kun 150 mennesker har set, men jeg synes, det er på tide, at I får set min første video, samt en masse videoer, som I aldrig har set før. Og nu skal du spænde sikkerhedsscenen, for det her bliver fucking cringe. Hvad så, YouTube? Mit navn er Tobias, og det her, det er Morten. Hej. Satan! Ja, folk fra den der. Jeg håber, du stadig sidder tilbage, men hvis du sidder tilbage, så synes jeg bare, at vi skulle rulle en masse klip igennem og se, hvad der er sket fra dengang. Jeg sad med 0 subscribers, og nu i dag sidder med 30 fucking 1000 subscribers. Velkommen tilbage. Vi er lige kommet tilbage fra en rigtig god kamp i Undløs, hvor ham her han spillede. Ja, scorede sgu lige 2 basser. De er jo kun blevet set på grund af moi. Jeg har været kameramand hele dagen. Ja. Flot hund. Stærkt. Tillykke. Så er vi lige i gang. First try. Lala. Hvad så, venner? Vi er tilbage med en ny video. Og i dag skal vi snakke om 5 ting, som vi tænker alle sammen har oplevet. Det har jeg. Velkommen tilbage til en ny video. I dag der er vi ude i det kolde danske vejr, og det er sgu da en fodboldbane, vi står på, er det ikke? Lad os komme i gang med den første challenge. Lad os komme i gang. Og den første challenge, det er crossbar challenge. Run. Det var en sand fornøjelse at få lov til at filme Morten, men den 2. november 2016 valgte jeg at gå solo, og det resulterede i, at kanalen ændrede navn fra Jameson Tog til Tobias Møller. Og så gik det stærkt. Nej! Nej! Gå nu til ham! Prøv lige at spørge, om der er ramt 100 subs. Jeg har taget sådan en sød en med. It was at this moment that he knew he fucked up. Hey, meget stærk ind. Det gør meget ud i halsen. Sig hej. What? Die. You stupid. Der er lige blevet scoret. I dag, der skal jeg smage på den chili, som jeg ikke rigtig fuldførte sidste gang. Fuck, og, det var et godt mål. Og det skal jeg ikke gøre alene. Jeg har ham med. Hvad er det? Skal lige komme ned. Jeg skal lige se det igen. Det er ligesom at se mig. Det er det jo ikke. Okay, skal vi se nogle skud af Mortens? Nå, jeg har ham med. Du skal ikke sidde med. Jeg er jo ikke i midten. Vi sidder hver sin side. Jeg sidder ude for billedet. You stupid! Nå, men det... Kæft. Jeg er Chiliklas søn. Jeg vil gerne meddele, at det her det måske bliver det sidste i... Hvad? Svært, det lugter sådan der sygt klart. Bare æd den, og så skal I være fuldstændig stone. Okay? Hvordan kan du sidde sådan der? Lad være med at spille dum! Indrøm, det er stærkt. Sig lige, det er stærkt.
Jeg kan ikke snakke. Hvis jeg brækker ryggen, så er det jeres skyld, dreng. Erstatning. Jeg håber, man kunne se, at jeg er gået til gymnastik i et par år. Velkommen tilbage. Så er det sgu i dag, det er blevet tid til at prank min far. Fordi som jeg kom til at nævne i sidste video, så hvis jeg fik 50 likes, så vil jeg prank min far med noget af alt det, han holder mest af. Det vil jeg udlægge. Og jeg er voldnervøs med, hvordan han kommer til at reagere. Han bliver så sur. Men så har vi endelig fået et nyt, og han er så glad for det. Far, kom lige. Nej, kom lige. Hvad nu? Jeg skal finde en fodboldvideo, FIFA-video. Hvad? Ja. Hvad er der galt? Jeg blev der ind og scoret, og så smadrede jeg den ind i fjernsynet. Jo, Tobias, du skylder mig 5.000. Kroner? Ja. Jeg var så pisseglad for det fjernsyn! Hvad? Det er bare en video. Hvad? Hvad er det, siger du? Det er en prank. Hvad? Det er en prank. Der er ikke noget galt med fjernsyn. Undskyld, det er din video på YouTube. Hvad? Det var altså ikke sjovt. Nej, jeg ved det godt. Jamen, du aner ikke, hvor fucking bange jeg var der. Hør, må jeg lige høre dig sige, det var en god prank? Ja, det var godt. Ja, det var godt, ikke? Men ikke med en far med for højt blodtryk, der var det ikke godt. Vent lidt. Benny! I dag, der bliver det en mega chill video. Okay, den bliver mega chill. Det der, det bruger jeg aldrig igen. Velkommen tilbage til en ny video, hvor vi i dag er rykket ud i mit gamle køkken. Og i dag skal vi bruge noget bacon, toast, ost og til sidst, just in case, et æg. Jeg er rigtig dårlig i køkken. Altså sådan rigtig, rigtig dårlig. Bare spørg min ven. Jeg brændte pasta på. Det kan godt ske. Først så skal vi jo bruge en brædpan. En bitte brædpan. Er det ikke det, det hedder? Jeg ved ikke, om det er det, det hedder. Er det ikke det? Ja, den er lidt stor, men det kan vi jo godt lide. Hold lige kæft. Så er vi landet på Roskilde Festivalen. Akade. Vi har været her i hvor mange dage nu? 8 dage. Vi har været her i 3 dage, 2 dage. Jeg har en smash på noget. Har vi smash? Der er gutter. Hvad laver I? Så har vi fået Tobias Møller med i bloggen. Det skal stoppes. Jeg er optaget, ved du? Ja, jeg er optaget. Fucking pranksters her, mand. Han tror, hans kamera er væk. Men det er det ikke. Så er der fucking skjult kamera! Hallo, det er ikke fucking prank! Det er ikke sjovt. Fucking prank. Du er på fucking YouTube. Welcome to Pranksters TV! We fucking just pranked him! Fucking god prank! Prank! Fyn er fin. Skal vi kåbe på det? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. Synes du det er sjovt?
Så ikke det særlig sjovt. Selvfølgelig lukket ind på toilettet. Lige ankommet. Indtil videre så får det her stadig et stjerne, en stjerne af mig. Det er helt umuligt. Vi venter på receptionen. Hvad? Lad os stå på hvid. Det hjælper ikke. Nå, gør det alligevel. Ja. Det er ikke sjovt. Jeg fik at vide, at det var låsen, men jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Og han kan ikke skubbe på den, eller hvad? Okay, jeg prøver i hvert fald rigtig rimelig hårdt. Jeg tror, det er 2000 years later. Ved du hvad? Du må sove der i nat. Ja. Vi skal jo være nu. Ja. Han har lige fået den op i hakket, som han sagde, at det her slet ikke noget med det at gøre. Måske skal du prøve, men altså på skinnen der. Kører den op på skinnen nu? Nej. Jeg kom ud. Efter hvor lang tid? En time, tre kvarter, låst inde på toilettet. Fed start. I dag, der er det dag 2 på Fyn, for jeg der stod med i går. Fedt. What? Skal jeg være ærlig, vil jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne ned rigtig hurtigt. Hvorfor der børn hoppe i den her? Jeg vil hellere fucking prøve, det ved jeg ikke, flyve uden fucking motor end det her. Der skal vi ikke op igen. Det er faktisk slet ikke farligt. Der er en fucking bladvand nede i den besøg. Look at all those chickens. You good, bro? Yeah, boy. Shut the fuck up. Tror jeg, vi har set den med. Nu skal vi finde udgangen. Det skal jo rigtig, rigtig stærkt. Skal du med i vloggen? Ja. Ser du nogle videoer? Ja, alle. Nice. Sådan. Tak. Nice. Tak. Tak. Hej. Det er sgu meget sjovt at møde jer. Man vender sig aldrig til det her, tror jeg. Er du klar? Nej. Jeg sagde ikke lort. Jeg gik ikke længe efter lort. Ja, det er smertigt. Det er YouTube. Det er YouTube. Fang heller ikke så hårdt. Skulle det være? Tusind tak, fordi du gad at være med. Hans meget gerne stå lige herovre. Ja. Nu skulle lige en fan stå og venter på footet. Han er en lille smule forsinket. Dårlig stil på. Selvfølgelig. Vi mødte lige endnu en fan. Det er rart at møde jer. Tak. Fem, vi skulle lige nogle andre kunder. Hej, vloggen! Er du med deroppe? Ja. Din ryg. Goddag, fyr! Hvor er man fan i dag, hva'? Jeg blev nødt til at høre, Futte, er det et hovedspring i livet? Jamen så lige over den, og så lige ned, og så lige ramme ind i den der. Der er sikkert meget dyk. Jeg tror, du bliver bitte en fisk eller noget. Han vil også være med på bloggen. Han vil også være med på bloggen. Der er du heldig, vi ikke stoppet den endnu. Hej, hej, Musse! Hej, hej! Husk lige at give ham noget kærlighed. Giv ham en masse kærlighed, må du så. Og give ham noget kærlighed. Goddag! Goddag! Morten? Ja, jeg hørte det godt. Jeg skal lige overveje, hvor lækker hende her hun er. Hun skulle være grim. Hun er ikke særlig pæn. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Mm-mm. Nej. Du er grim.
Og sådan gik det altså til, at jeg den dag i dag står med 30.000 følgere. Du fik set nogle klip i starten, som ingen nogensinde havde set før. Eller det var der så der, men jeg tror der var 150 mennesker, der havde set de klip, inden vi gjorde dem private. Så nu fik du lov til at se dem. Jeg håber, du synes, det var sjovt. Det blev en lidt lang video, men det håber jeg er okay. Og hvis du stadigvæk ser med, så håber jeg, at du vil give et subscribe. Det betyder en hel masse. Og så hop ind på min Instagram, står her. Hop ind på min Instagram og følg mig, hvis du gerne vil være med i den giveaway, som jeg har planlagt. Eller det vil sige, jeg ved ikke, hvad det er nu, men jeg lover, der kommer noget meget snart. Selvfølgelig også bare, hvis du har lyst til at følge mig på Instagram, kan du selvfølgelig bare gøre det. Der snakker jeg meget hurtigt. Det er fordi, at vi skal have rundet videoen af, og jeg skal sige endnu en gang tak. I har ingen anelse om, hvor meget det betyder. 30.000, det er et tal, jeg aldrig nogensinde i min vildeste fantasi havde turet drømme om. Men tak for fanden. Tak. Tak, fordi du er så nice. Du kan lige op ned i kommentaren og skrive, hvornår du fandt min kanal, og hvornår du begyndte at subscribe. Det kunne være meget sjovt at se, hvornår I begyndte at følge med. Men ellers, det var en meget lang video. Jeg er ked af, at jeg lige skulle stjæle et kvarter af dit liv, men jeg håber, det går, og vi ses i næste video.